Hej og velkommen til Kaspers rekordforsøg. I tænker nok, hvad fanden har du nu rodet dig igen? Jeg har rodet mig ud i det, at jeg vil prøve at slå verdensrekorden i at drikke hurtigst cola. Rekorden, som jeg kunne finde, der mindte mest om det, fordi det er ikke en, jeg har fundet egentlig, men det var en, der havde drukket 6 af sådan nogle labander her. Det var så Coca-Cola Light. Diet. Jeg havde lige Pepsi Max, for det kunne jeg bedst lide. Han havde drukket 6 af dem på 2 minutter og 30 sekunder. Det fik jeg P.I. til at regne ud, at det er sådan 25 sekunder, han har brugt på at drikke en af dem her. Jeg vil ikke drikke 6 af dem, jeg vil bare se, om jeg kan slå verdensrekorden i at drikke sådan en her hurtigst. Fordi det tror jeg godt, jeg kan. 25 sekunder. Han har drukket 6, den sidste er nok ikke rødt lige så hurtigt ned. Jeg ved ikke, hvad rekorden er. Jeg tænker bare, at jeg vil se, om jeg kan slå rekorden i at drikke den her allerhurtigst. Jeg har mit stopur her klar, jeg ved ikke, kan jeg sætte det herned eller sådan noget. For helvede. Det kunne godt være, at vi bare skulle gå efter og slå ham der. Det går vi kraftigt efter, godt, og vi går efter. Det er også en rekord, der findes, fordi jeg kunne ikke finde en rekord, der bare... Jeg ville faktisk bare drikke en så hurtigt som muligt, men det kunne jeg ikke finde. Så jeg fandt det her. Jeg ved godt, det er så Coca-Cola diet, men for helvede, det har vi et diet i Danmark, for helvede. Tag dig sammen. Vi skal drikke 6 af den her. Fuck, det er mange, man egentlig, når man tænker over det. Fuck, man, det her det er... Jeg skal lige... Det er ikke noget for Sars sjæl derude. Der er 6 der. Jeg tror helt sikkert godt, jeg kan slå den. Jeg ved ikke lige start. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget. Jeg vil ikke sige så meget mere. 3, 2, 1, nu. Fuck, man, der kunne jeg kun drukke halvandet. Fuck, man, jeg skal nødt til at stoppe, man. Jeg er overhovedet ikke forberedt på det. Jeg har overhovedet ikke drukket noget inden. Og det er simpelthen for hakket at drikke 6 sodavand lige efter hinanden. Det er det ikke. Det er for, simpelthen for smert. Vi laver den om. Jeg vil se, hvor hurtigt jeg kan drikke en sodas. Fordi det tror jeg så godt, jeg kan gøre rimelig hurtigt. Men jeg har ingen idé om 25 sekunder er meget at drikke en sodas på. Så nu prøver vi lige. Vi har en Pepsi Max her. 3, 2, 1, nu. Sekunder. Det er fandme ikke godt nok. Kan jeg stoppe? Nej, jeg ser stjerner alt muligt. For helvede. Nej, det er ikke godt det her. Det kræfter mig ikke godt, gør det. Nej, det er en gamle dreng her. Jeg kan holde det ude. Det er bare fordi, jeg vil fandme også godt være god til et eller andet. Det er bare pisse svært at være god til alt muligt. Det er sådan nogle gange, når jeg bare ser og tænker over det, ikke? Og bare, altså, hvor kunne det være fedt bare at have verdensrekorden i et eller andet. Men så skal man kraftigt også yge et eller andet hele tiden. Altså, det er ikke bare sådan, ikke bare kunne, hvis jeg kunne... Nu vil jeg ikke kraftedeme lave verdens længste hop eller et eller andet. Så har man gjort det, og så har man det, men her, der skal man kraftedeme se at bunde Pepsi Max, og jeg vil ikke kraftedeme ikke være. Jeg skal ikke drikke mere Pepsi nu, det kan jeg være. Jeg er fuldstændig færdig, mand. Jeg fatter ikke, hvad ham der Mark hey, han er, der har drukket 6 af sådan nogle sodavander der på så kort tid. Hold kæft, det må være. Det er kraftigt ikke optimalt, det her. Det kan jeg har ret med, at vi skulle slå verdensrekorden. Men da jeg blev slået ud af 2,5 Pepsi, så kan jeg godt mærke, så... Ej, det ligger hårdt i maven, gør der. Ej, nej. Ej, nej for helvede. Ej, for satan, det ryger ud af mig i alle ender, du. Nå, så... Ej,
Louise, hvis du ser den her video her, så skal du bare vide, at jeg har ikke opsøgt dig. Det var ikke mig, der stod ude foran dit vindue her forleden. Så du behøver ikke at ringe til politiet og sige, at jeg har brudt mit polititilhold, Louise. Så det kan du godt bare pakke sygfrugterne sammen, for det var ikke mig. Det har du ikke nogen beviser på, for jeg har ikke rørt noget uden handsker. Det kan godt pakke sygfrugterne sammen. Jeg har vi har faktisk fået en masse pakker fra jer derude, der ligger lige herinde. Så hvis I vil nå at få jeres pakker med, hvis I har en tegning til mig, et eller andet til mig, så husk at sende det. Adressen til at sende pakker til mig, den står lige hernede. Ja, der var en, der skrev til mig, hvordan fungerer det med at sende pakker sådan til dig? Det er sådan lidt ligesom, du sætter pakker til din mormor. Altså, du skriver adressen på og putter betaler porto, og så bliver den sendt afsted. Føj for helvede. Jeg skal lige... jeg er kraftigt ved at skive mit tøj. Hallo? Jeg har det ikke særlig godt, Rød. Hvad laver du? Fordi jeg prøver at slå verdensrekorden i at drikke en Pepsi. Pepsi? Ja, for helvede. Pepsi, du hørte mig rigtigt. Er det Max? Ja. Er det Pepsi Max? Ja, for helvede, jeg bliver pæt. Det skulle lige... Ej, for helvede. Det er helvede. Der er du noget, hva'? Ja, men det røger ud af mig. Tyrer det ambulancetil, eller hvad? Ej, men jeg har lige skidt i mine bukser. Hvor meget har du brugt? 2,5. Ja, 2,5 liter, eller hvad? Nej, sgu da bare 2,5 liter i de der dåser der. Har du bare drukket 2,5 dåse? Ja, for helvede. Altså, jeg skudte mig så års for dig, det kan du sagtens. Hvad fanden siger du, mand? Hvad fanden? Røg! Au, for helvede, mand. Det ryger ud af mig. Jeg ved godt, det er nok ikke mit bedste øjeblik det her, men det er kraftigt med Kea Agotter. Jeg har kraftigt med sat det helt store show op med konfettirører. Det hele, når jeg slår den korn, og så ligger jeg med lort i bukserne. Og rød mig ikke, jeg kan ikke svømme. Kom her lige, Agotter. Kom her lige, Agotter, til mig. Kom nu ned, Agotter. En svend bare lader en ligge her med tynd ski i bukserne, så vil I med kraftigt med den. Hvad med dig? Hvad med dig? Jeg kan ikke kravle nu, men jeg fandt mig over den ting. Jeg ligger her på gulvet deroppe, og det er bare en skidt masse alvist. Nå, men jeg skal måske lige nås mig sammen. Min far må rulle lave køber, og jeg skal hjemme ind til en hjemme, så jeg kan få en tavsensmad. Jeg er faktisk lidt travlt, jeg kan ikke ligge her og græde hele dagen. Nå, jeg kan sgu da ikke ligge her og få sammenbrød hele tiden. Det var typisk bare at ligge og have sammenbrød. Fordi I så med på den her lille video her. Ej, det siver ud af mig. Altså, lover jeg aldrig nogensinde prøve at slå en rekord igen. Det kan jeg da godt love i hvert fald. Er den skat slå, så kommer der mere sovs. Ej, hej. For helvede, det er noget lort det her, mand. Kraftigt, man ikke op til valg.